starter. Og Omar scorer! 1-0 foran. Var det mål? Nu er det Hassan, der tager. Og scorer 1-1. Nu er det Omar, der tager. Han løber. Han skyder. Og han scorer ikke. Overlægger ud. 1-1. Han tror, han er Ronaldo. De begge to prøver at være Ronaldo, men de kan det ikke. Det er kun mig, der kan være Ronaldo. Nu er det Hassan, der løber. Sparker. Og den ryger ind. 2-1 til Hassan. Nu er det Omar, der tager. Han sparker. Målmand redder. 2-1. Stadig. Omar, han beder til Gud. Han vil vinde. Nu er det Hassan, der tager. Han tager langt tilløb. Ligesom Ronaldo. Han sparker. Scorer i Supermål! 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 Den er det børn Messi. 3 til Hassan. Omar, han løber. Sparker. Og der bliver mål. 3-2. Som målmand ikke kan redde. Han er mini. Nu er det Hassan, der tager. Står stadig 3-2. Lang tilløb. Ronaldo, han løber, skyder, og han scorer! Goal! Shh, hold lige kæft. 4-2. Nu er det Omar, der tager. 4-2 til Hassan. Og han løber, sparker, og målmand redder! 4-2 stadig. Hvis Hassan nu scorer, bliver han mesteren til at komme i finale. Skal mod til Mal. Ham der, den dårlige. Lad os begynde. Hassan løber. Nej, han skal tilløb. 2, 3, 4, 5, 6, en halv skridt. Siger de. Så løber han. Han skyder. Lad os se, om der bliver mål. Han skyder. Og der er mål! Der er mål! Der er mål!